faktisk værre nu. Skal vi ikke bare sejle væk hele tiden? Vi skal have den her med. Er du sikker på, at det ikke er den værste lugtfare? Jo. Har I fået dem alle sammen? Nej. Ikke bare det. Hvad er de? Bræk i vandet jo. Men har I taget dem alle sammen? Ja, jeg mangler 3, der ligger det over et andet sted. Jeg kan ikke få fat på dem. Hvad gør vi med dem så, Michael? Kast den der fucking spand væk. Hvad gør vi? Michael, hvor skal vi hen? Det var min leverpostejsmad. Vi stiller lortet over pøen. Fuck det, mand. Sted på øen. Ej, hallo. Det er ikke fordi, jeg er søsyg. Ej, sagen, der ligger bare et bold i vandet. Der ligger et bold i vandet. Ja, der ligger en bold i vandet. De går i stykker, når man tager dem jo. Far, er det frækt, der står rundt der? Ja. Var der stadig indvold i? Var der stadig indvold i? Der ligger indvold på i vandet. Var det slimet? Hvad? Var det sådan noget slimet noget? Ja. Det ligger lige derovre i vandet. Er der ikke en? Er der ikke en? Jeg kan ikke. Jeg tager fandme ikke den spand. Og det skal ikke på Facebook. Det skal ikke skat.